alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så sidder vi simpelthen og spiller Prank Creators, og jeg ved ikke hvorfor jeg er slem, det ved jeg faktisk overhovedet ikke. Men jeg har vist taget noget mut, og jeg har også lavet den her video. Eller det har jeg ikke. Milo, nej, drenge, jeg har fundet ud af noget. Gå ind i velkommen til den her video. Den her video sidder vi sammen med Milo Madsen og Alex. Og vi er Portal. Det er en server, der hedder Prank Creators. Hallo, drenge, der er 3 structures i en. Der er en village lige her. Ikke? Ja. Milo, kom lige over til mig. Der er en village lige her, ikke? Så er der et desert-tempel her, og der er også en rune portal lige ved siden af. Jeg dropper ikke, dreng. Det er lidt crazy. Nå, men i hvert fald, at... Milo, lad være med der var noget, jeg skulle sige. Men jeg kan ikke huske, hvad det var, jeg skulle sige. Okay, nu hopper du ikke herned, okay? Hvis du går over til den anden side derovre. Diamond. Hvad er det? Er det den der i midten, vi ikke skal træde på? Ja, hvis du træder på den der, så træder jeg på dit liv. Får jeg nogle ting? Og jeg vil have en sadel. Hey, det var ondt sagt. Der er nogen, der har wood. Vi kan ikke komme op. Fint. Okay, godt. Har du sticks? Jeg skal bruge 2 sticks. Ja, så bliver jeg rigtig... Jeg kan ikke huske, hvad jeg skulle sige. Men drenge, Giv mig der er 2 sticks. water og lava blocks. Der er water og lava blocks. Man kan lave water med ice og snow. Og lava I må bare lige mine der med hænderne op efter mig. Man kan ikke lave lava, men man kan lave vand. Giver det nogen mening? Det kommer til at tage lidt tid, kan jeg godt mærke. Ja, nu kommer lige en timelapse af, at vi gør det. Skype til Milo Madsen nemlig, ja. Nu bliver jeg sur. Jeg kan ikke huske, hvad jeg skulle sige. Jeg er sur. Jeg er sur. Jeg håber, der er lyd på mig. Vent, er der lyd på mig? Hallo, drenge, hjælp mig. Jeg håber. Det kan du bare sidde. Dreng, I silly, hvis jeg får Alex voice, ikke? Ja, det kan jeg. Og Alex voice, det er jo... Det er når hans voice den fuldstændig lægger ud. Og jeg lyder som en robot også. Ja, sådan noget. Ja. Nej, han gør det. Når han får Alex voice, så lyder han som en robot. Blip, blab, blub. Dreng, nu skal vi over i village. Nej, dreng, jeg kan huske noget. Dreng, hvorfor kan jeg mine sådan sten, eller sådan noget sandstone ordentligt hurtigt med min hånd? Det ved jeg ikke. Nå, skal vi sove? Nu. Er en zombie! Men dreng, jeg kan huske, hvad jeg skulle sige. Hvis I går ind i resource pack, så er der sådan nogle voice mods resource pack. Der er en creeper. Jamen, jeg har ikke nogen ting. Så find en ting. Jeg går bare lidt det der resource pack, så det... Hvilken af dem? Det er det black? En classic? Jeg har bare addet alle sammen. Virker min nu? Jeg kan sove. Alle sov nu. Ja. Jeg kom lige til at lige. Er det dag? Er det dag? Det er ikke til at være teams. Nej, der er ikke teams. Men der er en ting, jeg har glædet mig rigtig meget til at lave. Det er... jeg kan lige vise det her, hvor jeg sidder. Det er... Jeg skal lige huske at sige, ja, der kommer ikke teams på. Det er... Der er en creeper lige når jeg går ud af døren. Noget mad, det har jeg lidt. Dør du af mad? Nej, jeg er bare i gang med at dø af også. Nå, jeg glemte lige også lige at sige, vi har jo også waystone mods. Vent. Nej, det har vi jo ikke, så dur den jo ikke, fordi den burde jo meget gerne være lige her i byen. Nej, der er sandy waystone som en crab. Vi skal have en warpstone. Hvordan får man en warpstone? Det er 4 amethyst, 4 enderpearls og 1 emerald. Man kan godt, jeg tror, det er bare ikke i alle byer. Der er noget, ja, vi spiller med waystone, så vi kan teleportere. Men det er bare ikke i alle byer, man finder dem bare rundt omkring egentlig. Der er en Riper. Nå, men altså, jeg vil helst ikke have, at I finder min base, fordi så pranker I mig bare. Jamen, altså, hvad hedder serveren? Må jeg godt lige spørge dig, hvad hedder serveren? Prank Create. Jeg er med, men... Olli, lad være med at følge efter mig, det er uhyggeligt. Nå, men altså... Nu skal jeg drikke jeg skal lige sige noget. Vi ser ikke hinandens videoer, vel? Nej.
Jeg tænker faktisk, det er ikke fordi, hvis der man kommer til at se et thumbnail eller titel. Craft wooden planks. jeg er stadig tegn. Jeg kan se, hvor andre er. Man plejer at kunne se, hvor andre er. Det kan man ikke. Jeg har en diamond pickaxe. Ja, Allerede? Jamen, det var på grund af den der, hvad den hedder. Den der, hvad det nu det hedder, den der Desert-tempel. Ja, desert-pyramid-tingling. Men serveren er jo lige startet. Nå, ved I hvad, folkens? Jeg tænker lige, at jeg vender vel lige tilbage, når jeg har fundet en base. Ja, det gør jeg lige. Når du har fundet en base. Når du har fundet et sted at bygge en base, ikke? Jeg mener, når jeg har fundet et sted at bygge min base. Sorry. Nu er jeg glad. Ja. Men jeg skal lige sige noget, for jeg kan måske snart bygge en pickaxe. Jeg skal lige se. Skal det være Snart. Byg en pickaxe. Og så skal det være en et. Lige nu er jeg Tarzan. Vældig. Nej, og lige du kan ikke bygge sådan en OP pickaxe, fordi man skal bruge kort, og du er ikke kort. Du har ikke været i net der endnu. Nej, men det er ikke den, jeg vil bygge. Jeg vil bygge sådan en... Okay, jeg kan godt mærke, at jeg bor langt væk fra jer. Jeg tror, jeg bor 120.000 blocks. Okay. Det var ikke meningen, at jeg skulle tage et screenshot. Jeg bor på 49 blocks væk fra spawn. Jeg bor faktisk også ret langt. Ej, jeg tror ikke på, at jeg kun... der er en rune portal her. Burde jeg bygge min base her, fordi der er en rune portal, og så kunne jeg lave noget sejt med den. Det gør jeg. Jeg har lige fået 12 golden carrots. Nice. Og jo, det er faktisk et hyggeligt sted. Okay, folkens, jeg tænker, jeg vil bygge min base her, fordi det er et hyggeligt sted, og jeg har lige fundet en rune portal her. Jeg synes, det er rimelig hyggeligt. Så, hvis jeg lige tager noget træ, det kan jeg lige gøre ved, at jeg laver en axe. Bum. Yes. Jeg tror faktisk også snart, jeg har fundet et sted egentlig. Nej, jeg skal faktisk slukke nu. Nå, men så vi ses faktisk. Vi ses faktisk. Jeg skal bare lidt bokse mig inde, eller bygge mig sådan lidt. Jeg håber, at du kan spille i morgen, det kan du sikkert ikke. Hej. Jeg skal bare bokse derinde. fordi det kan jeg godt lide at være med. Okay. Det er der ingen grund til, fordi at der er ikke noget, der kan dræbe dig, når du er væk. Det tager jeg. Det er den her joiner. Han joiner, så står der en kæmpe creeper foran ham. Hallo! Jeg tror, det er det, han mener. Det kan jo godt ske. Nå, alle sammen. Jeg leder efter et sted, og jeg har fundet planesfire lige nu. Jeg vil ses, dreng. Hvad er det der? Jeg vil ses. Og jeg er sådan i hvert fald 400 blocks væk fra spawn. Jeg ved ikke, hvor langt væk jeg er fra spawn. Jeg kunne godt lige tænke mig noget af de der birch planks, fordi at... det kunne jeg godt tænke mig som et gulv. Bliver det uvejr her, fordi der... Altså, det begynder at blive mørkt herovre ved mig. Ja, det er jo fordi, det begynder at blive net. Jeg håber da ikke, der kommer en tornado. Over ved mig er det ikke rigtig tornado. Over ved mig, så bliver det bare net, tror jeg. Okay, det begynder at blæse lidt, men jeg tror ikke, der kommer noget. Jeg har fundet en village, altså bare en plains village, som jeg kalder en normal village. Ja, Milo. Min ting. Det er Yo! Hvad? Det her, det bliver bare lige cancelled, det her. Det er sådan, altså villagers, der... Okay? Wow, det er lige, Milo. de gør det, okay? Jamen, de stod sådan nok derom. Det var bare lige cancelled på den der video der. Ja, Milo, hvor langt er du med din base? Jeg har ikke bygget den nu. Men sover du? Please sov. Ja, jeg sover nu. Jeg er lige i gang med at grave ud. Hej. Ej, han tog min ting. Vi laver sådan en livestream, hvor vi tager en forværkning, okay? Laver en livestream. Ja, det gør vi. Er I live? Kommer jeg til at være? Nu? Ej, ikke nu. Så er vi climbed. Nå. Jeg har fået en blacksmith. Her, der er iron here. Okay. Jeg har fundet sådan en super sej klippe, så det er der, hvor jeg vil bo. Nice. Sådan en super sej klippe. Fedt. Jeg tænker, jeg starter med bare at tage et villagerhus, så bare bygge det om. Det var til mit hus. Det er faktisk meget smart.
klippe her og rebuild det hele. Og det kommer der nemlig lige en timelapse af. Lige her. Ja. Det var bare... Jeg får en update. Min achievement, eller hvad det er. Achievement. Er det en achievement, eller... Achievements, er det det, man ser i chatten, eller det er advent? Jeg har fundet en waystone! Hey, hvad skal din waystone hedde? Min skal hedde Elix Space, eller noget. Elis, jeg vil gerne connecte min til din waystone. Så må du finde mig. Okay, så hvad er dine koordinater? Du gemmer dem ikke, vel? Hvad? Du gemmer dem ikke, vel? Jamen, jeg skal jo bruge den i min waystone. Nej, det gør du sikkert. Det er også lige meget. Mine koordinater er... Jeg lige noget af mine. Mine koordinater er... Det var ikke det, mine koordinater var. Mine koordinater er... X, det er... Jeg skal lige op herfra. X, det er 17. X, jeg skal lige op herfra, ja. Og så... Y, det er lige meget. Og så Z, det er minus 951. Jamen, jeg er 500 bloks væk. Ja, jeg kommer over til dig. Ja, den her vej. Jeg kan se dit hus. Fedt. Jeg lever imellem noget plains og noget savanne. Ja, jeg kan se dit hus. Fedt, så kan du også lige hjælpe mig med det her. Hvis jeg så ikke når at blive færdig, indtil du kommer. Jeg kommer. Okay. Godt. Milo-base. Ja. Hvad, Milo, har du noget jern til mig? Nej, det er lige meget. Jeg har iron ingots. Nej, nuggets. Altså, jeg har en. Men det er fint nok. Jeg tror godt, jeg selv kan lave. Alle sammen, jeg tænker, det var det for den her video. Jeg håber, I kunne lide den her nye video på den her nye server her. Og jeg skal lige fikse det der med slim. Men så tænker jeg bare, at jeg vil sige farvel, hvis I kan sige hej hej.